Vi har været cirka 3 år. Når vi er sammen med vores venner og til fester. Vi ryger cirka en pakke. Vores venner ryger, og så begyndte vi også bare at ryge. Det er fordi vi er blevet afhængige af at ryge, og så kan vi bare ikke stoppe igen. Når du ryger, skader det blodårenes inderside. Der ophober sig faktisk fedt, især her hovedpulsåren, der kan forårsage blodpropper og lignende. Lungerne er det hudesvamp, der hjælper med at transportere ilt rundt til blodet. Hver gang du ryger, bliver lungerne skadet af giftige stoffer, der senere ødelægger dine lunger. Her er et billede af en sund lunge og en rygerlunge. Du kan se her, hvordan rygerlungen den er blevet mørk og beskadiget af en farlig røg. Rygning kan forårsage til blodbrud i hjernen, der kan udvikle sig til lammelse, blindhed eller i værste fald død. Forskning viser, at tobaksrøg angriber et gen i cellerne, der bekæmper kræft i lungerne. En enkelt ødelagt celle kan udvikle sig til en kræftblod. Ved at ryge gør det hjertets muskel mindre begyndt at forkalkninger. Pumpekræften gør sværere, hvilket kan blive farligt i længden. Rygning kan medføre forhøjet blodtryk, hjertekramper, blodpropper og nedsat pumpekraft i hjernen.